Jeg hedder Jonas. Jeg er 29 år og arbejder som PhD-studerende ved Københavns Universitet. Jeg har kørt mountainbike i 7-8 år. Hvis jeg skulle beskrive det at køre mountainbike med 5 år, så vil jeg sige, at det var adrenalin, natur, frihed, øjeblikke, der aldrig kommer igen, og i ét med sig selv. Når jeg kører igennem tracket, er jeg i fuld fokus på tracket og føler ikke så meget mere end at være i øjeblikket. Jeg mountainbiker, fordi at det er en fantastisk naturoplevelse koblet med god motion, og du får trænet hele kroppen. Jeg har heldigvis været forskånet for så slemme styrt, at jeg har brækket knogler. At tage og få skrabet det meste af huden af ansigtet, det har de fleste vel prøvet. Jeg prøver så vidt muligt at komme ud og køre 2 gange om måneden, men det kan være svært at koble det med karriere og familieliv. Okay.